Vi skal nu til en Danmarks premiere på gyserfilmen Det Sidste Offer, som er lavet her i regionen. Vores reporter Allan Føns er i biografen i Store Heddinge, hvor skuespillerne netop er ankommet. Ja, Lisbeth, jeg kan sige dig, her er rigtig mange folk mødt op. Og anledningen er, at der er gallapremiere på Bonstedt Toftes 10. klasse, som har lavet gyserfilmen Det Sidste Offer. Og mens jeg lige finder skuespilleren, hende der har hovedrollen, Cucolina, så skal I lige se et klip her, fordi vi var nemlig med til filmoptagelserne. Se her. Det er 10. klasse fra Bostofskolen, der har skiftet blyanten ud med et kamera og læsebøgerne ud med et manuskrift. Den almindelige undervisning er lagt til side i en uge til fordel for en gyserfilm. I den her uge, der har vi fået lov til at bruge den til vores projekt. Og der synes vi så ville vi lave noget nyt i år. Og der ville vi så prøve at lave en lille film på 5-7 minutter. Og der bruger vi så hele den her uge, fordi at vi har fået lov til at låne det her sted 2 gange. Nu er det ikke bare sådan lige at lave film. Det kræver disciplin, tålmodighed og ikke mindst overblik. Og netop derfor har man hyret skrækfilminstruktøren Martin Schmidt ind. Vær lidt stille og lad være med at snakke i munden på hinanden og sådan noget. Det er lidt ligesom at gå i skole i virkeligheden og lave film. Jeg er ked af at sige det. Film er også dansk. Det er jo, vi har jo dansk undervisning nu. Men film, det er jo en del af de unges virkelighed. Det er jo faktisk det medie, de bruger mest. Og derfor skal de selvfølgelig også lære noget om de virkemidler og hvordan film laves. Ja, og jeg tror faktisk, jeg har fundet hende. Hun står herovre. Dag, Cucolina. Du har hovedrollen i den her film. Ja. Hvordan har det været? Jamen, det har været enormt spændende. Det har faktisk været lidt af en oplevelse, som jeg er utrolig glad for, at jeg har været med til. Ja. Hvad kan du bruge det til? Jamen, jeg ved ikke, om jeg kan bruge det så meget andet, end at jeg har sådan længe har haft sådan nogle planer om måske at være skuespiller, når jeg bliver stor. Men det er sådan nogle barndomsidéer og sådan noget, som jeg ikke rigtig ved. Men det har været i hvert fald spændende at være med. Utrolig spændende. Efter du har været med på det her nu, har du så fået mere mod på måske at skal på skuespillerskolen eller sådan noget? Ja, det vil jeg nok sige. Ja, det har jeg. Nu spiller du hovedrollen i den her film, men kan du prøve kort at forklare mig, hvad handler det om? Jo, det handler om en skole, som er på lejretur, eller en klasse, og den her lejretur, den foregår på en gammel koloni, og så om natten, så vågner hende, Louise, op, som jeg spiller, og opdager, at der er noget galt, altså det er bare frygtelig stille, altså. Og så står hun op for at gå hen for at vække sin veninde for at sige, at der er noget galt. Og i det, hun skal til at trække dynen af, så opdager hun, at hun er død. Ved du hvad? Vi har faktisk et lille klip, som jeg synes, vi skal se, som omhandler det, du lige har forklaret her. Okay. Katja, vågn op. Katja, der er noget galt. Og her står vi så med instruktøren. Du har blandt andet instrueret Mørkeleg og Sidste Stik. Det jeg tænker på nu her, hvordan er det lige pludselig at skal instruere en 10. klasse nu her? Jamen det er jo samme princip. Vi har fået stillet en opgave, som hedder, at klassen skal lære at lave en film fra start til slut. Det vil sige selv finde på historien, selv agere foran kameraet, selv være filmhold bagved og selv være pressekorps til at alarmere pressen og invitere jer ud for eksempel, og så I kan følge med i udviklingen her. Så det, ideen har været simpelthen at lave en filmproces fra start til slut, ligesom vi gør professionelt. Og jeg har i virkeligheden ikke gjort andet end at holde dem lidt i ørerne og forsøge, så vi kunne nå tingene, for nå vores lille film på en 6-8 minutter inden for den tidsramme, vi havde. Nu er der jo sådan professionelle skuespillere, de kan godt være sådan lidt krukket og have nogle specielle krav og sådan noget. Har de også haft det her?
ikke, der er ikke gået kruk i den, heldigvis, vil jeg sige. Vi har snakket meget om, at nogle af de professionelle har kruk nogle gange. Men her har de bare taget det stille og roligt og har haft ørerne ude og lært. Og det, som har været det største problem, det var at få ørerne lyd hele tiden. Fordi jeg tror, at nogle gange har de synes, at ventetiden imellem optagelserne var lidt for kedelig og lidt for langsommelig. Og så tænker de, okay, så begynder de at kan snakke lidt indbyrdes. Men så har jeg så måtte være der til at sige, jamen nu må vi lige huske, at vi skal nå alle optagelserne på én dag, hvilket i sig selv er ret imponerende noget. Og så har de så lyttet efter, og så har vi så taget sammen og gjort det. Har du spottet nogle talenter? Nu har vi jo Kukulina her ved siden af. Ja, jeg har allerede snakket med Kuku om, at hun bestemt bør gøre et eller andet ved det der skuespil. Og tage det et skridt ad gangen, men i hvert fald synes jeg, der er basis for, at hun skal gå videre med et eller andet. Så det har jeg sagt til hende, og jeg vil gerne sige det her for offentlig tv. Så er det bare med at køre på, hva'? Vi skal videre ind her. Nu starter filmen lige om lidt, og alle folk står her spændende og skal ind. Så tilbage til jer. Jo, tak. Og hvis du har fået lyst til at se filmen Det Sidste Offer, så viser Bo Stofte Skolen i Rødvig gerne filmen frem. Det må man sige. Velcro-hår. Og på håren. Apropos.